Allan Søgaard tilbage på Casa Arena Horsens for at snakke lidt om den her Vejle-kamp, der snart kommer. Fredag den 31. august, der spiller vi lokalt opgør mod Vejle her på stadion. Hvor meget glæder du dig til sådan en kamp? Det er selvfølgelig altid en fornøjelse at skulle møde Vejle. Det var det dengang, jeg spillede, og det er det jo også stadigvæk. Der har altid været noget affjende opgør over det opgør mellem byerne. Mange, der arbejder det eneste, jeg holder med det andet hold og omvendt. Så det er noget, jeg ser frem til, at vi kan give Vejle en røvfuld og komme lidt længere opad i tabellen. Det er efterhånden ved at være et par år siden, men du har spillet rigtig mange af de her kampe mod Vejle. Hvordan husker du tilbage på dem? Om det er noget specielt, nu kan man sige, jeg har jo altid haft en gang i Horsens og ved, hvad det betyder for folk i byen. Og når man ligesom har den historie med, så er det helt sikkert et opgør, som er vigtigt for mange. Netop fordi, som jeg sagde før, der er mange, der arbejder på med nogen, der holder med konkurrenten. Så det er noget, der har betydet rigtig meget, og man har altid lige været 2% ekstra sat op, hvis man kan være det, mod Vejle. Og det har været nogle fine og nogle spændende opgør. Ja, et af de mindeværdige øjeblikke, det var, da du scorede et fremragende langskudsmål mod Vejle for 18 år siden. Hvordan husker du egentlig det mål? Jamen altså, det er jo dejligt, at du bringer det på banen, fordi det er jo et af de mål, jeg husker med glæde jo. Der er jo mange at vælge imellem, men det her, det er et af dem. Jamen jeg husker det egentlig tydeligt stadigvæk, selvom det er 18 år siden, som du siger. Det var på Vejle Stadion, og det var åbningskampen den sæson. Det var så i første division dengang, men stadigvæk med pænt mange tilskuere, og Vejle havde et godt hold dengang, og jeg kan huske, Kasper Dalgas, han scorede til 1-0 for dem dengang. Og så fik jeg i anden halvleg udlignet med venstre ben på et rigtig godt langskud lige direkte op i målhjørnet. Så det var selvfølgelig en stor ting. Ja, et stort øjeblik fra en af de kampe. Hvilke andre ting tænker du tilbage på af kampafgørende ting? Jamen jeg synes egentlig, de senere år har der været, har vi ligget og kæmpet lidt nu, og Vejle været nede nogle år, men inden det, dengang jeg spillede i hvert fald, der lå vi og kæmpet lidt om enten at rykke op eller ryge ud af Superligaen. Der har været mange spændende, tætte opgør, både i Vejle og her på stadion. Og fælles for dem er jo, at der er mange tilskuere og god stemning til kampene. Men ellers så husker jeg i hvert fald tilbage på Gilberto, der spillede nogle gode kampe, lavede to fantastiske mål i kamp og blev vist ud bagefter. Og selvfølgelig også Horsens drengen, det er jo noget, vi ikke rigtig kan lide her, men Brian Briske, der jo nu er i Midtjylland, kom tilbage til Vejle og spille her på stadion, så det var da rart at kunne få lov at gå lidt hårdere til ham, kan man sige. Men ellers så var der mange opgør, mange spændende opgør at huske tilbage på. Ja, du fremhæver et par spillere her. Hvilke spillere var egentlig afgørende i de kampe i den tid, du spillede? Jamen altså Vejle har jo altid, de har ikke haft så meget kontinuitet, må man jo så være ærlig at sige, og det ved jeg ikke, om det er det, de er ved at prøve at opbygge nu, så det har jo været meget, meget flakne, men altså en type som Kalefasius havde vi da en del kampe mod, da han spillede i Vejle, og han er jo altid sjov, han går til stål, ligesom vi også gjorde, og på den måde der var det da nogle sjove opgør at ligge lidt over for ham inde på midtbanen. Ja, du snakkede sådan lige før lidt om stemningen og atmosfæren og sådan noget i de kampe her. Hvad betyder opbakningen på tribunen, når man løber rundt herinde? Jamen altså, det betyder jo rigtig, rigtig meget, må man sige. Altså, vi har jo et fantastisk stadion her i byen, og det kunne være rart, at man fik nogle flere tilskuere af og til kampen, ikke også? Fordi det betyder meget, og det løfter det hele. Og jeg kan huske dengang tidligere, hvor vi havde det gamle stadion, det havde vi jo en stor del den periode, vi havde spillet. Der kunne ikke være så mange mennesker, så når der var 4-5.000 der, så var det jo helt fantastisk stemning. Her på stadion har de jo også haft en rigtig god sæson siden jeg stoppede, hvor der var, det ved jeg ikke, mellem 5.000 og 6.000 i snit til hjemmekampen, ikke også? Og det er fedt at sidde på lægterne, når der er 7-8.000 mennesker mod Vejle og AGF og så videre. Så jeg håber da virkelig på, at der kommer mange mennesker nu her den 31. mod Vejle, sådan at vi får stemningen med os. Ja, og vi lader op til kampen med Horsens største fredagsbar her den 31. fra kl. 16 af. Hvad synes du om det tiltag? Det synes jeg, det lyder meget spændende. Det er jo et rigtig godt tiltag fredag aften. Det er et godt tidspunkt, tænker jeg. Altså, mange kan lige komme ud og få en øl og se kampen og gå ud og få noget at spise bagefter, eller hvad det nu er. Ikke? Så lad os få holdt en fest, og lad os få 3 point i den kamp og en rigtig god oplevelse. Her til sidst et bud på kampens resultat. Jeg mener, at Horsens har nogle rigtig, rigtig gode spillere, og jeg tror på, at når de finder hinanden lidt bedre end de sidste par kampe, jamen, så får vi noget rigtig godt fodbold at se. Og nu har de lige åbnet kampen til at komme i form her på mandag, og så kommer Vejle senere hen. Så jeg tror på, at vi kan slå dem 2-0 den dag den 31. Og hvem scorer de gule kasser, tror du?
Jamen, det er jo så lidt værre, fordi vi mangler jo lidt frem af banen, må vi erkende jo, ikke også? Men altså, vi skal have nogle midtbanespillere med op, og jeg tror på, at Boring, han i hvert fald kan lave en enkelt, og skal vi så sige, Bjarke Jacobsen, som jeg synes, der spiller rigtig godt PC, kan lave den anden så.